Jeg elsker ost. Og ost kan så meget. Det er tekstur, det er farver, det er duften, det er hyggen, det er selskabet, når du sidder sammen med andre omkring ostebord, og så tager man en god ost, smager, og så siger man bare oven i hovedet. Man bliver så glad ved. Jeg har tit kunder ind, så kommer ind og siger, at jeg kender ikke så meget om ost, og jeg er ikke den store ostespiser, men jeg kunne lige godt tænke mig at prøve sådan noget der. Jamen fint, så guider jeg vejleder, de kan smage lidt, og vi snakker lidt, og så går de glade herfra. Og man kan bare se, at kunden lyser op, fordi at de kan mærke, at de er trygge hen hos mig. Og de har god service, og jeg ved, hvad jeg snakker om. Og det synes jeg er rigtig, rigtig givende. Det er derfor, at jeg blev ostemand, og gerne vil være det resten af mit liv. Snak med kunderne, vejlede kunderne. De kan smage på osten. Du får hjælp, du får noget viden. Du kan smage på næsten alt herinde. Ost er bare godt. Ganske enkelt. Vi ses i ostebutikken.